Godmorgen, Græshopper. Godmorgen, Sollevej. Godmorgen, Marco. Godmorgen, Sollevej. Må jeg gerne lege en lege? Vi laver lege på en stalle sammen. Lægger vi lige alle pindene ud til side. Er du klar? Så kører vi. Hvor kører bussen hen? Til Afrika. Kan vi køre det hele vejen til Afrika? Ja. Vi kører over til Norge. Vi kører til Norge. 3, 2, 1. Mit navn er Marco. Jeg er en italiensk skuespiller. Mine kerneområder her med legekunst er selvfølgelig opmærksomhed på kroppen og bevægelse, historiefortælling. Og jeg arbejder meget med at følge børnenes spor. Så vi har også snakket meget om det der med, at det var en proces, og ikke hvad er resultatet af det, og at der ikke er noget, der er rigtigt og forkert. Det var godt for os det der med, at vi kunne ikke gøre noget forkert. Altså, det var ikke nogen bestemt måde, vi skulle gøre det på. Så det har også givet os mere fri fantasi, synes jeg. Ja. At vi er blevet bedre til det der med at være i det, og bare følge børnenes spor. Ja, også fra starten af, der ville jeg så gerne have styr på, hvordan skulle dagens forløb være. Og sidste gang, der stod vi og kiggede på hinanden, så siger vi, lad os prøve at improvisere. Og der gik det faktisk også rigtig godt. Balletkatte. Balletkatte. Mm. Frida, hvordan gør en balletkat? Skal vi have en forestilling? Vi skal øve os til vores forestillinger. Skal vi ikke det? Hvad gør vi med, Rosa? Så træk. Ikke så drejer man rundt. Jeg kan ikke. Jeg hedder Lindhøj Nielsen og er leder i en selvejende institution. Og her i legekunst, der har jeg været vejleder og tovholder for de selvejende institutioner i Viborg Kommune. Jamen, hvis det er sådan, man skal sådan tage dannelsesbegrebet sådan kort fortalt, som det også er tænkt i legekunst, det her med at træde ud af sig selv, eller lære nye sider af sig selv, og så vende tilbage igen. Så kan man sige, at der har været noget omkring det her med, hvordan er jeg egentlig pædagog, når jeg lige pludselig skal slippe kontrollen? Hvordan er jeg til stede i nuet med barnet og griber de her ting, der opstår? Hvordan er jeg pædagog, når det er sådan, at jeg ikke skal følge min egen dagsorden, men egentlig hele tiden skal samskabe med en kunstner? Det der med, at vi arbejder i kaos, det har jeg haft det rigtig svært ved. Og det er ikke fordi, jeg skal vide resultatet, men jeg vil gerne sådan have et eller andet mål med det, jeg gør. Men det har jeg jo så lært at komme fra det der kaos ind i og tænke, så har jeg så lært mig selv lige at tage en pause, og så sådan lige lodde stemningen og finde ud af, hvor kan jeg så lige komme ind i lejen igen. Så det er også og så igen med at bruge kroppen og fantasien. Der har Marco været super god til at vise, hvordan man kan gøre det. Og det var også spændende at se fra min side jeres udvikling. Ikke fordi I gjorde noget forkert i starten, men det var, jeg måske giver meget gas på børnenes energi, så okay, fjol, bare fjolle, ja. Så det kan være lidt, okay, hvad skal vi gøre lige med det samme, men jeg kunne tydeligt se, at også jeres attitude er blevet mere og mere tilpassende til det her proces, ja. At også jeg kunne også se fra jeres kropssprog, at I blev mere og mere afslappet i det, I kunne finde noget mere trivsel, måske, ja. I det. Hvordan springer han, Giselle? Noget af det, som jeg også har fået øje på, der er noget omkring tryghed i rummet. Den her tryghed, der kan skabes, eller der skal skabes, der er en forudsætning for, at man måske faktisk kan gå ind i sådan en samskabelsesproces. Så trygheden mellem pædagoger og kunstnere, synes jeg, er ret væsentlig. Kan man gå så videre? Ja, så er jeg. Pas på!
Hold da fast, Rikke. Kommer der nogle hajer i nærheden, der bider Rikkes ben? Noget af det, som jeg synes, der træder tydeligt frem i de forløb, der har været, udover der selvfølgelig har været et fokus på de her æstetiske processer, de kunstneriske processer, så er det egentlig også børnenes dannelse, der er blevet arbejdet med. Og jeg synes, jeg kan se spor fra flere forskellige af forløbene på, at de her måske stille børn, eller børn, der sådan er lidt uden for centrum, lige pludselig begynder at blomstre under sådan et legekunstforløb. Der ser vi simpelthen, at det er som om, at de her børn, de får en anden kanal at udtrykke sig igennem, eller får nogle nye, hvad skal man sige, rammer til at være sig selv. Så har vi haft et barn, som måske ikke har så meget sprog, men er egentlig meget i hans fantasiverden. Er ofte et dyr eller en drage, når han kommer i børnehave. Så han tror vi har fået meget mere ud af det at opleve Marco og være med i den der fantasiverden og bruge sin krop rigtig meget. Nu går jeg op på min ramski. Hvor nu spiller havfruen? Altså man kan sige, jeg sidder jo også som dagtilbudsleder, og jeg har nogle interesser i forhold til det her med at få forankret ting i min institution. Og det omkring forankring er noget af det, som jeg har været nysgerrig på lige fra start af. Men det kræver tid, og det kræver planlægning, og det kræver, at man som pædagog faktisk oplever, at der er en leder, der ligesom tager det overordnede ansvar for at få struktureret tingene, sådan at pædagogerne kan være i nuet med barnet, og ikke behøver at tænke på, om der nu er vikar, eller hvad der nu skal dækkes ind. Så der er også noget organisatorisk i forhold til at få sådan noget her til at leve ude i dagtilbuddet. For at ting bliver forankret, så kræver det ledelse. Det kræver, at lederen tager ejerskab i processen, og det kræver, at lederen er vedholdende ude i den enkelte institution i forhold til at få tingene forankret. Nu skal vi lave luftballoner. Ja, små balloner. Små balloner. Små balloner. Små balloner. Små balloner. Små balloner.